Hvad fanden er det? Hvorfor ligger den der? En tappe. En tappe. En tappe. En tappe. Nu er på vej hen til anden, som vi har lagt i køleskabet for over en uge siden. For at se, hvordan den klarer sig i de kolde, tempererede klimaer. Hvad sker der for? Nick, du bliver nødt til at sætte op på. Det får sådan en chok, eller hvad? Ja, jeg skal have chokket lige om lidt. Han er ikke meget, Nick. Can you blow my whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, here we go. Jeg har det meget mere end OK. Hvis du ser mig, så vil du forstå. Jeg har det luksus. Jeg har det luksus. Jeg sagde hey. Og hvorfor skulle jeg lige se det her? Må jeg ikke modificere vores køretøj? Smadrer den op. Jeg skal bare sætte sådan noget for venstre. Bare stå til, skub. Sådan. Man kan bare... det er smart med sådan noget modificering. Langt over standard, Jonas for fan, jeg dør aldrig, Christopher Lambert. Luksus for evig, luksus for altid. Jeg flipper skyggen på min hat, det er sådan som den skal sidde. Jeg sætter min hat, ja, præcis som det passer mig. Jeg har det alt for luksus, men det burde ikke stresse dig. For hatten sidder højt, men jeg er ikke høj i hatten. Når jeg foretrækker kaffen sort som graven frem for kaffelatten. Ikke længere ung og dum, aldrig været under grund, 30 år, jo.